at det skriver de ikke nogen steder, fordi det ønsker de ikke sådan lige at oplyse. Står heller ikke hernede, hvor meget tomvægt. Airframe 2x60 liter. Så der er sådan en GD Garmin, det der, den der luksusversion med det der, det koster så bare flere hundrede tusind ekstra. Altså det koster måske $10,000 per styk. Altså de to der koster måske 200.000 kroner på de der tre skærme der. $10,000, den der 10-20.000, det er 150.000 eller sådan. Og så kan man få, nu ved jeg ikke hvad det er, det er en SV. Jeg ved ikke hvad SV er. Det er måske med en kortere vinge. Ja, det er med en kortere vinge, 21 meter vinge. Så det skal vi ikke have. Og kortere vinge. Så der er standard version der. Og der er nogle flere tal der. Tech. Nej, så det kan man ikke finde. Man kan ikke noget tomvægt. Performance. Rotax. To gange 60 liter. Så der er mange typer, men altså hvis man skal flyve langt, så er det sådan nogle her motorgliders. Der er faktisk ikke så mange der, fordi der er, altså de old gamle, den der Jeep, den er fra 1980. Men jeg tror den der Super Demona, den der, måske med den med 17 meter vinge. Den der hedder RHK36R, den her. Med 17 meter vinge på. Og så skal der noget mere større brændstoftank, skal der. Ja, 120-40 liter. Der er så 80 liter, så skal man have 140 liter, så 120-40 liter tank. Så skal der en anden motor på, kunne man putte den der motor, den der japanske motor der. Den her motor, der bruger 9 liter i timen, ikke? Eventuelt en turbo også, men det bruger så på meget, bruger meget mere benzin, hvor den kan flyve meget højere, hvis du skal op i 20.000 fod eller sådan noget. Nej, hvis du skal over Himalaya-bjergene, skal man altså flyve højt. Nej, den turbo, så kan du tage lidt meget hurtigere også. Du kan let og stige meget hurtigere hen over bjerg og sådan. Så ja, så er der links til andre, den der Super Demona er der. Så er der, men alle sammen, de er sådan nogle old gamle nogle. Jeg har kigget på den der, den er fra 1977, og den er faktisk glidetal 30, tror jeg det var. Så den er faktisk bedre glidetal. Så den kan laste 250 kilo. Så den her står ikke noget med glidetal. Det er nok den anden, det er den der. Jo, det er den der, den her glidetal er 30, tror jeg. Den hedder Vanity Type 4, jeg har også lavet en video. Som er så øje gammel også, fra 1981.
17 meter vinge. Liter tank. Sæk høj cruiser 200 km i timen. Sæt 30 glidetal, det er faktisk den, der har bedst glidetal. Klar 30 glidetal. Og 1200 km der. Så med den flyver altså længere, men det er altså noget, man skal teste. Den der krop gik, den har længere på den her 100 liter tank. Som standard, den der krop. Muligvis 1500 km står der. Men ja, den her tror jeg kan flyve længere. Den her, som putter nogle større tank på den der superdæmonen her. Nice, men putter nogle to gange, altså 120-40 liter, der kan jo laste 270 kilo den her. Putter 120-40 liter. Så lad os lukke den der ned. Så den laster nemlig og lad os kun ingenting. Den laster 100 og... Og den laster 240 kilo kun. 240 kilo. Så der er ikke rigtig nogen sådan der. Men det er godt bud at være den her superdæmoner eller sådan en krop G. 109 vil være fint til at rejse med. Og så er der ultralight motorsvind, jeg glemt. Der er den der. Den her, det er sådan en ultralight motorsglider. Max de der 472 kilo med skærm på. Så den kan laste 270 kilo også. Så den kan laste 270. Og den cruiser altså 240, der kan altså flyve langt. Den her forstår der ikke. Men nu går jeg på stort tank 240, det er altså meget højt. Har en Rotax motor. 80 hestes Rotax. Men den bruger 15 liter i timen. Jeg tror den bruger cirka 15 liter i timen. Men nu bare et eksempel. Jeg tror godt du kan putte en anden motor på. Altså flyver den altså ikke 240, hvis du putter den her motor på. Så den bruger 9 liter i timen, den her. 56 heste. Så tror jeg sagtens du kan flyve på den der 50 heste, så er der også turbo. Så man det bruger bare endnu mere brændstof, så det kan man jo regne ud om, om man kommer længere med den der turbo der. Så den her kunne man også bruge. Den laster altså også super godt. Man glider sig op glidetal på 32 så. 32-35 med den der japanske motor der. Ja, står den kan også med den motor, den der HKS 701. Så kan laste meget. Så kan man lande med omkring lidt over 70 km i timen. 75 km i timen der. Problemet er, at de koster altså rigtig mange penge. De koster måske 200.000 euro. Så med det her, det er så til ultralight. Certifikat til ultralight. De der to der til, skal man have rigtigt flycertifikat. Men den der er jo nok så det bedste, men der er også den dyreste. Den her er nok den aller dyreste. Og så med Garmin cockpits. Den der koster så nok 3 millioner eller sådan. Så den der, men jeg ved ikke, hvor meget den kan laste. Jeg tror ikke den laster særlig meget, for jeg tror den er rigtig tung, fordi vingerne er 25 meter. Så nu er jeg trykket på en eller anden åndssvæk. Jeg er også træt og sådan.
Nu kan jeg prøve at reload. Nej, duplikere, ja, der kan vi også gøre, så luk den der. Yes, men det er godt bud, altså umiddelbart som standard, det må være sådan en Grop G100, det er den, der flyver længst. Sådan umiddelbart med 100 liter tank. Hvis man kan stole på de der, der skal så en anden, den der motor, skal en anden motor på. Så jeg tror, at man skulle ombygge sådan en med sådan super dæmoner her med en anden motor på. Og et større tank, 120 liters tank, 120-40 liters tank. Sådan en dæmoner, den der er her. Med 17 meter. Men de er alle sammen, de er max 770 kilo. Men der er vist en, der er godkendt til lidt flere kilo. Det er den der. 930. HK36 TTC. Special Missions. Med sådan et kamera, halløj. Det er sådan en deres specielle udgave. Der er sådan en E-Star. Så det, ja, det er nok sådan, man skal fat i, og så putte nogle større brændstoftanke i. Så den kan også flyve, og så kan den laste nogle flere kilo, så den er også lettere. Jeg tror, den er bedre at flyve termik med. Fordi den vejer kun 500 kilo. Den er der meget tungere. Den vejer 120 km tomvægt. Det er meget tungere at flyve. Så der kunne laste 230 kilo og veje 620, den vejer 500 kilo tomvægt. Så vi går ud fra, at den flyver bedre termik, den her. Men nu vil jeg stoppe videoen.